Hej folkens, og velkommen til den her video. Ja! Let's go! Yes sir. I den her video, Okay. så er det bare en helt normal Minecraft. No mods, no nothing. Nope. Only the BS. What the fuck? The photon shaders. Yes, det er photon shaders. Au. Oh, min fejl. Det var et misklik, det der. Det var meningen, jeg skulle smadre den her ned. Yes, we can see that. Yes. Alright. Let's get some wood. Basically, let's get some wood. Let's get that wood, you know. Okay. Ja. Hey yo. Og et mod, der kunne være sjovt, det var det var simple voice chat. Simple voice chat. Hvis jeg spillede et horror mod, der var der voice chat i. Der var der proximity chat. Lol. Jeg laver 2 økser. Okay. Og jeg kan lige præcis... Jeg havde lige til at lave 2 økser og 2 pickaxes. Så laver jeg ikke noget, så. Så laver det bare intet, okay. Jeg går ned og miner. Går du ned at være en miner? Yes. Og når jeg snart siger miner, så mener jeg folk, der miner. Yes, For eksempel Jason. Yes. Nothing else. Ja. Så du fokuserer på at få sten og oversigt også? Okay. Det kommer jeg også noget at gøre, når jeg lige har fået Okay, I have not enough for now. Because we need some torches. Nice. Like this. Speed crafting. Place down. Set oven. Jeg føler ikke... Hvorfor er der ikke nogen dyr nogen steder? Altså, jeg har allerede 4 kød, ikke også, men... jeg gør lige sådan slagt et dyr med en fucking træøkse. Like... Sådan der. Like, who wouldn't want that? Ups, skal lige have lavet dem der. Sådan der. Brumbo klar 32 træstammer, det er sikkert nok. Nu skal jeg også lige ned og få noget kobbel. Og hvis du holder den i hånden, altså holder faklen i hånden, så lyser den op. Eller, det troede jeg, den gjorde. Og det troede du, den gjorde? Det gør den ikke. Det gør den på min egen, altså på min egen modpack. Okay. Jeg ved ikke hvorfor. Det gør det så ikke her. Nej, det har jeg lidt fundet ud af. Godt, Jason. Men det ved jeg aldrig. Man skal huske at sætte fakler for content. Ellers så er der jo ikke rigtig noget at se. Content? Ja, ellers er der ikke noget at se. Det er crafting table. Simpelthen sætter du fakler for content. Ja, fordi ellers kan man jo ikke se noget. Okay. Let's get x-ray. Så du er ikke x-ray på lige nu, eller hvad? Fordi det troede jeg, vi gjorde. Så jeg har allerede sådan omkring 7 stacks diamanter. That's rookie numbers. Jamen det er jo fordi, jeg kun har x-ray på i 3 år. Altså. I can survive this. I'm survive. Okay, jeg så faktisk slet ikke så meget damage. In the depth. Jern. Let's go. Ævle. Jeg laver stone tools. Har du stone tools? Yes, til at spille. Jeg har stone tools. Så laver jeg kun stone tools til mig. Ja. Og jeg bruger kun min stone pickaxe til års, der er brug for sten tools. Like, I don't want to waste it. Hvor var det jern igen? Where the fuck? Nå, det er længere nede. Er det her jernen? Jeg har 9 saplings. I'm a survivor. Imagine det var copyrightet. Ja. Yeah. Det var så træls. Wow. Okay, we got the iron. We got 7, at least 7 iron. Ja. Yeah. 7 iron. Det er faktisk en rigtig stor cave, det her. Der er mørkt dernede. Du er på vej ned, hvor jeg også er. Nice. I'm checking the jump. Så mørkt er der egentlig ikke. Yes. Video settings. Jeg så noget vand herhen. Right.
ramme det der vand der? Au. Skeleton. Jeg kan se dit navn, et skilt. Hvor der er du minet ned. Og så bare givet op på livet. Og hvordan kom du herned? Jeg hoppede bare sådan lidt. Vandet, jeg kan nå det! Sådan, perfekt. Jeg er lige jeg spy som iron og 4. So basically, I'm gonna take it. Okay, der er mørkt der, og jeg ved ikke, hvor du er henne. Sådan lidt bag dig, I guess. Oh fuck, der er mange mobs der. Ja, der er sådan rimelig mange zombier efter mig. Der er... Der er lapis. Jeg har også fundet lapis. Der er også fundet okay meget jern her. Okay, jeg har alle fundet... de her mobs ikke gå væk. Jeg fandt... Eller, jeg har ikke fundet dig endnu. Jeg fandt dig. Okay, au. Jeg dør. Et hjerte. Okay. Vent, skal jeg tage dine ting, hvis du dør? Okay, det tænker jeg gør. Nej, jeg klarer mig. Okay. Men keep inventory er slået fra, ikke også? Jo. Så det er rigtig træls, hvis I dør. Nice. Yes. Det er faktisk en voldgod cave i forhold til, hvor dårlig den der entrance så ud. Jeg skulle virkelig have downloadet sådan... Eller jeg skulle have proppet den der... Sådan noget, jeg har på. Eller sådan noget, jeg kan få på. Hvor det er, at jeg har win i Night Vision. Sådan noget... Okay, au. Ligesom Fullbright, eller hvad? Ja. Okay, og det er mørkt. Hey, gå væk! Well, I died. Oh, you did? Where's your stuff at? I don't know. Hvordan åbner min dør automatisk? Det er bare sådan en, de også har i centre. Hvordan har dine forældre råd til sådan en? En automatisk åbne dør. Okay, I back. I had a little accident. You sound like du fik det seriøst til at lyde som om, at du har skidt i bukserne. Whoopsies. What can I say? It usually never happened to me. Are you sure about that? No. Jeg fandt Not really. Jeg fandt det tilbage igen. Fik du dine ting tilbage igen? Nej, jeg fandt det tilbage igen. Til vores sted. Det er ikke her. Aui. Hvad fanden er det der? Er det lapis, eller hvad er det her, jeg har fundet her? Det er lapis. Jeg er bange på, hvad farve det er. Har du taget mine ting, eller er de bare væk? Nej, jeg ved ikke engang, hvor du døde henne. Så er de nok højst sandsynligt væk nu. Oh shit. Don't let me die. Jeg fandt caven. Because then I will be dead. Jeg fandt ikke caven. Jeg laver mig lige en ovn. Nå, du fandt ikke caven. Nej, men jeg fandt en anden cave. Som var verdens værste cave, jeg nogensinde har prøvet at være i. Nice. Det lyder sådan, du sælger det virkelig godt, you know. Okay, jeg kan bare se dit navn, namesake. Og jeg kan også se dit. Og så kom jeg ned et sted, hvor jeg skal mine et stykke copper med hånden. Banger, ærligt. Ja. Jeg slår også lige musikken fra, fordi fuck nej. Jeg har slået den fra. Det giver mig så stress, hvis jeg er det til. Ja. Så går jeg ned med stress. Okay. Selvfølgelig er der zombies. Der er en grund til, at de kalder mig Prime Mike Tyson, ikke også? Det tror jeg ikke, de kalder dig. Jo. Nej. Okay. Jo, de gør.
Okay. Damn, de fik mig seriøst op af et træ. Det lyder hyggeligt. Og så kunne jeg ikke gøre noget. Jeg er et halvt hjerte. Oh my god, Jason. Jeg tror Prime Mike Tyson taber den her. Ja, jeg tror også, der er en grund til, at der ikke er nogen, der kalder dig Prime Mike Tyson, ikke også? Hvad mener du? Au, jeg bliver okay. Gør dog. Jeg kan lige så godt dræbe mig selv nu. Guld, det gider jeg sgu ikke at samle. Hvad? Uld? Guld. Nå, guld. Nej, det kan man jo heller ikke bruge til så veldig meget. Nej. Not reelings. Ikke noget. Jeg er mudder. Mudder. Yes. The fuck? Hvad kan du Let bruge me- mudder til? No, don't ask me. Oh, damn. I can't climb up this vine. Ain't no way I hit a dead end. Oh, hell no. Oh, okay. Creeper. The fuck? Fuck. Two creepers. Ouch. Creeper. Oh, That shit hurt. Og den her so creeper, den skal weird. ærligt lige holde sig væk. Hihihihi. Taber. Jeg har 3 hjerter igen, bare på at prøve at komme herhen. Jeg har 2 hjerter. Okay, selvfølgelig. Prime Mike Tyson versus Jumping Spider. Det er de helt vilde... Ow, damn. Sorry guys, but I think Prime Mike Tyson might lose it. Yeah, Prime Mike Tyson won. You were not Mike Tyson. Okay, Yes, der var yes. vand der. Jeg kunne ikke engang se det der pisvand. Nej, det gider jeg sgu ikke bruge min på mig det der. Let me cry. Let me cry. No. Fanden er det for en pusseløjerlig blok, det der? Indeed, my good sir. What? The fuck is this? Did you just ask me? Det er det der lilla i pis. Lille? No, Ja. amethyst? Det var det, jeg sagde, Jackson. Du sagde pis. Au. Du sagde lille. Det Nej, jeg sagde det der lilla i amethyst. Nej, du sagde det der lille i pis. Vil du lade være med at lyve sådan der? Okay, check the footage. Nej, I'd rather not. God Because you damn, know det ser sådan smooth og glossy ud herinde. Fuck, det er flot. Damn! Let me TP to you. Psych, we don't have cheats on. Vi har sgu da ikke commands. Nej. Fordi det er hardcore-verden. Prime Det er Mike klart. Tyson. Ja, hjerterne, de er bare fucket lidt op. Det er, Ja. det er hardcore. Jason har ikke været død, han løg bare. Ja, Fordi ellers ville du stå op i commandsene, op i chatten. Så er det. Ja. Boom! And if you think otherwise, then you're wrong. Altså, jeg sidder bare og miner amethyst lige nu. Fordi det er flot. Du ved godt, man ikke kan bruge det til... Jo, man kan bruge det til et spyglass. Jamen, jeg ved ikke, om du hørte, jeg sagde, at det er flot. Altså, like, det er sgu da lige meget, hvis det er flot. Like, the fuck? Prime Mike Tyson tager 2 grønne mænd. Okay. Jeg vidste ikke... hvad fanden er det for nogle shards, det her? Amethyst shard. Ja. Banger. Hvis du smadrer blokken, de er på, så kan vi... Så bruger de ikke igen. Sådan Prime Mike Tyson vandt. Jeg tror snart, jeg har nok amethyst. Jeg har 52. Ej, det skal lige være en stack. Okay, hvor meget vil du have? Mere. Mere? Jeg vil have 2 stacks. Okay, 62, 63, 64. Perfekt. Det Jeg tror lige, jeg smelter noget af mit jern ind i det her amethyst sted. Du kan også bare komme op. Jeg ved sgu da ikke, hvordan jeg kommer op. Hvor hyggeligt. Sådan tro mig, jeg har ingen idé, hvor jeg er. Du får det til at lyde meget convincing. Hvad lyder det som om, jeg convincer dig? At du ved, hvor du er henne. Jeg ved overhovedet ikke, hvor jeg er henne. Det er crazy. If I told you I did, I was fucking lying. Wow.
so family friendly. Jeg er sådan et sted, hvor der er en fucking zombie. Kan du Gonna høre? eat my brain og så Kan du høre, og der er hvor, skeletter, kan du høre, hvor der er family friendly vi skeletter. er? Yeah, like family friendly. Yes, yes. Like I'm very friendly towards families. Det er nemlig det betyder. Same seas. Hvor kom jeg fra? Og det er ned nu. Nu går det længere ned. Altså, Kan du ikke bare min? Okay. det kan jeg godt. Det tror jeg også, jeg begynder på. Så tror jeg bare... Jeg har lige nogle Jeg har lige lavet vores egen lille sø. Som bare mangler lidt vand. sådan en sø. Som mangler lidt vand. Du skal ikke tænke dig over, hvorfor den er constructed sådan, som den er constructed, okay? Hvorfor? Alright. Normalt plejer jeg ikke at få så mange saplings. Det er helt sindssygt. På to træer har jeg bare fået 7 saplings. Det er fandme saplings. Yes. Nå, der går nok lige noget tid, så er jeg oppe, Jason. Yes, yes. Den er vel okay. Up and away. Jeg er på lag, hvad for en lag? Jeg er på lag 25, Y25. Og ikke engang sådan vildt langt, tror jeg. Nej, altså du skal i hvert fald op på lag minus. Altså X, Y, det er hvor højt. Okay, du skal op på lag 80. Ja. Ja, Y, det er den, hvor højt op jeg er. Jeps, du skal op på lag 80. På overfladen. På lag hvad? 80. Op på lag 80. Ja. Nå, det er rigtigt, det er op, det er... Ah, shit, der røg min pickaxe. No. Så kan lige... Ny pickaxe time. Det var bare en sten pickaxe for now, det kan jeg ikke. Kan jeg lave noget af det her? Du nævnte sten pickaxe ud af det der, det kan man ikke faktisk. Så det vil sige, at du har ikke nogen pickaxe. Jo, hvis jeg lige smelter mit jern. Okay. Jamen, så skal jeg bare lige dække af noget, når jeg ikke tror. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvordan det er, man gør det? Jeg husker det virkelig som F3. Det kan så også godt være, det er det. Jeg har jo chatten slået fra. Så det vil jeg jo ikke vide, hvis det var. Bam! Bing bang! Så nu gider jeg sgu heller ikke at have den her ovn længere. Så laver jeg lige. Construction block. Fuck. Block. Hvad? Ayo. Ayo. Hvad? The fuck? Jeg hørte ærligt det. The fuck you mean? Ej. Men jeg skulle op til lag 80, eller hvad? Yes. Hold da helt kæft, mand. Der er langt, fordi jeg er kun på 43. Ja. Hold da kæft, Jason. Okay. Okay, let me make some tools. Let me cry. Let me make some tools real quick. Nej, you ain't allowed to do that. Little bro. Ja, little bro, det må du ikke. Jeg er med. Det må have sagt, du ikke må. Ja, okay, I'm under that. Fuck, mener du med, at jeg skulle op på lag 80? Det skal du. Jeg er på lag 62. Så kom jeg op. Så er du ikke overvejet mig. Nå, nej, jeg vil heller ikke lige ved dig. Nej, det ved jeg jo godt. Altså, jeg kan jo heller ikke se dig, så selvfølgelig er du ikke det. Så du gik bare ud fra, hvad for et lag jeg skulle være på, var? Ja.
The fuck? Nå, hvad er dine koordinater? Jeg skal lige over til basen. Sådan der. Minus 39, 80 og minus 279. Den er lidt lige meget. Hvad sagde du, de to andre var, undskyld? Minus 39 og minus 279. Så minus 39 og minus 279. Yes. Altså 9 og 1 eller andet. 79. Minus 39 først, okay. That is this way. It's going. Let me try. Og så er det minus 279. Ja. Jeg kan se din namesag. Yes. Hola mola. Det er fandme den bedste base, jeg nogensinde har set. Det ved jeg godt. Hvis jeg skal være helt 100.000% ærlig. Yes, sir. Ja, så. Jeg bygger bare min helt egen base. Right click. Okay. Right click. Oh. Right click. Nej. Det sagde du ikke næsten lige det der. Jeg sagde nej. Like. Mhm. Ja. Yeah, son. Ja. Nej, kan du ikke lige kaste den der dirt? Kan du ikke lige kaste en blok til mig? Den her dirt block, eller hvad? Ja. Jeg har brug for den. Du må faktisk gerne få 3 dirt blocks. Damn! Jeg behøver den ikke endnu. Okay. Ups. Simon, der har været en mus og gnave et stykke af mit tag. Prøv at se det der. Der er så et mini-hul i taget. Det kan vi simpelthen ikke. Roof. Det kan vi ikke mærke, hvad der sker det der. Det er ikke vores tag, mand. Du mener mit tag, du gad jo ikke at bo her. Nej, dit tag, det er rigtigt. Jeg skal stadig lige finde ud af. I need to find right to be me house. Okay, der kom det. Jeg tror faktisk bare, jeg lavede et underjordisk hus. Det har altid virket bedre for mig. Ja. Der er nogle døre til dit hus. Okay. Nå ja, og hvis du gerne vil plante nogle træer. Right, jeg tænker ikke, vi skal base for langt for hinanden. Nej. Tin trees. Jeg vil også gerne have min... Let me cry. Jeg elsker træerne, de svinger og de svejer også i vinden. Ja, det er ret sejt, det gør det med nogle shaders. Det er altså bare mega pretty princess. Det er et meget random sted det her, men det her jeg vil have mit hus. Butterfly click? Nej, det er ikke butterfly. Hvad er det nu, det hedder, når det er, man bruger 2 fingre? I don't know. Nej, Simon. I don't know that shit. Det burde man altså vide. Hvorfor ved du det så ikke bare? Bare. Det er helt okay. God, Jason, det burde man altså vide. Okay, lad være med at bruge mine ord imod mig. Næh. Hvis jeg ikke lader være med det. Det ved jeg ikke. Nope. Jeg kan ikke gøre noget. Det vil du så gøre, var. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Nej. Ja. That's what I thought. Du troede lige var. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke, fordi jeg var ikke lige så mærkelig som dig, Jason. Fuck dig, man. What the hell? Så er bare dig. What the hell? What the hell? What the hell happening? Så det er vildt. Jeg har ikke set et får.
Har du ikke set et får? Ikke endnu. Det er crazy. Der er en, hvor, Jeg har lige lagt mærke til, at mit hus, det er utrolig smalt. Det går nok. Hvor er du henne? Jeg er lidt inde i skoven et sted. Jeg er lidt inde i skov. Der. Lidt inden du skulle da langt, eller du er sådan rimelig... Jeg kan ikke snakke i dag. Nej, jeg kan mærke det. Nå, mit hus det er ret smalt, det går også. Så jeg bare lige gøre det sådan mindre smalt. Jeg sidder for af. Jeg har en stenøkse. Så, nu er jeg bidraget. Ej, Simon, du kan se mit tag herovre fra. Nu kan jeg se dit tag. Ja. Tid til aftensmad. Og der er en chance for at Rotten Flesh kan give dig hunger. Ja. Ikke Hvis du ikke troede du, det var bare hele tiden. Ja. Vildt nok. How is one that dumb? Nu hvor jeg tænker over det, jeg har også set en video med det. Har du set en video om... solnedgangen. Oh my god, Jason. Hvad? Jeg vil sige det, men det var faktisk ikke sådan, der jeg ville have min væg til at være. Okay, du har sat over hell no. Like, altså, oh my god, er du dum eller hvad? Ja. Jeg er faktisk lige i gang med at eksperimentere med noget kobbel. Okay. Jeg tager lige et billede af min coordinates, og så går jeg ud i morgen. God idé egentlig. Vi har sådan screenshot. Og skal finde nogle wool, eller finde noget ud. Så vi kan lave nogle beddies. Jeg tager sgu også lidt screenshot af mit. Har jeg noget træ? Nej. Eller, jo, jeg har masser af træ. Men ikke lige det, jeg skal bruge. Men hvordan fuck er det nu, man kan tage et screenshot af det? Jeg har bare taget et billede på min telefon. Okay. Fair enough. Det er også meget nemt. Ellers så kan jeg sgu ikke huske, hvad det er. Ej, min dør er sidder helt mongol. Ja. Det er altså din skud. Og jeg har ikke engang en seng. Det er der ikke nogen af os, der har det. Nej. Not me, at least. Ej, nu satte jeg min dør helt fucked igen. Oh my god, Jason. Går det godt, eller hvad? Hvordan synes du selv, det går? Hvis jeg kunne sætte min dør over. Nej, nu stopper det. Du kan ikke sætte din dør ordentligt stadigvæk, kan jeg godt mærke. Nej, sådan der. Nu sidder den. Damn. Hvad siger du? Damn. Til. Jeg fik sat min dør rigtigt. Banger. Skal du have nogle trapper, nogle slabs, eller hvad? Nej. Ellers tak. Okay, så du skal have nogle... Tiger. Ej, kom der. Damn, tak for laderen. Selv tak. Det var en generous donation. Men det var charity til de fattige. Okay. Den var ond, den der. Fuck you mean. Nu synes jeg lige, du skal slappe helt af. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har det med cobblestone væg. Det er low-key grimt. Er det ved at blive nat, eller er det ved at være dag? Jeg har slet ikke holdt øje med det. Altså, det er ved at blive dag. Okay, begyndte det ikke lige at blive nat for 2 sekunder siden? Det er nat. Jamen, sådan, var det ikke for sådan 3 sekunder siden, det blev nat? Ja, det er sådan midnight. Okay. Haha! Okay. Yeah! Jeg juker, synes den her creeper så hårdt. Damn, jeg har ikke engang set nogen mobs. Hvorfor er min sound helt gone nu? Hvad sker der for det? Nå, okay. I don't know. I don't know. Jeg fik en gunpowder. Let's go! Gunpowder? Det er fordi, du kan lave guns i Minecraft nu, Jason. Hvis du godt det. Nej, kun med de mods, jeg har. Ja. Som du faktisk tilfældigvis er på den her verden lige nu. Ja, det er derfor, jeg i secret bare begyndte at lave guns for at skyde dig. Ja.
planer bare sådan jeg at grief var mig, eller hvad? Mhm. Wow. Jeg føler mig ret sikker, når jeg ved det. Okay, tak for fakler. Det var for at light op, altså. Det havde jeg godt regnet med. Så nu er jeg næsten også løbet tør for fakler selv. Det er bare sådan en sti, det er den her vej, vi bor, by the way, guys. Ja, det er sådan, så jeg altid kan finde, hvor du bor. Jeg ved, hvor du bor. Shit, jeg satte det langt forkert, det der. Hvorfor føler jeg altid, at at monster har meget mere liv, end de plejer at have? Det føler jeg ikke. Jeg føler, at man plejer at kunne dræbe en creeper med meget mindre slag. That sounds like a you problem. Det hørte du ikke, det der, vel? Hvad for noget? Ikke noget. Okay. The fuck? Det ser lidt bedre ud. Nu er mit hus ikke også kun 2 bredt. Det er også sådan mærkeligt. Jeg kan ikke huske meget. Mit hus er virkelig heller ikke særlig bredt. Jeg kommer så også til at lave det alt for smalt. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er mit hus 1, 2, 3 bloks bred inde i. Det er mit også. Okay. Det er bare den ideelle bredde, altså. Ja, man har ikke brug for det mere. Nej, slet ikke. Slet ikke. Nej. Like, hvis du også skal have et kisterum og farm og sådan noget, hvis du vil have det inde i din base, så har du heller ikke brug for mere end 3 blokke. Wow. Nu er det et eller andet monster, der prøver at moleste mig mega hårdt. Den er corneret mig. Jeg blev virkelig corneret der. Kan du ikke lige gå hen og tage mine ting op? Er du død, eller hvad? Ja, jeg blev corneret af en edderkop, så kunne jeg ikke gå væk. Den skulle mig sådan ind mellem de der sådan træplanker og alt det der. Den skulle bare ikke gå ud, fordi så stod den der. Okay, så nu skal vi lige gå hen til koordinaterne. Okay, nu jagter den mig. Har du taget mine ting? Jeg har taget de fleste af. Fuck om den jagter dig, jeg vil bare have mine ting. Hjælp, den corner mig. Nej, lige meget. Jeg tror, jeg har fået alt. Banger. Jeg kan i hvert fald ikke finde mere. Kom, minus 35 hedder det. Let's go, wings. Minus 35. Okay, fuck den der spider, den er ved at dræbe mig. Det skal den helst ikke gøre. Fordi så er der ikke nogen af os, der har vores things. Okay, så det var sådan rimelig langt den her vej. Rimelig langt, det vil jeg nok kalde det. Der er en creeper. Og en zombie. Creeper? Og endnu en creeper. Not the creeper. Man. Ikke det der nu. Ikke det der nu, gamle sådan. Jeg nåede ind i min base. Jeg har fundet din base. Jeg har fundet stedet. Det går nok ikke så langt fra spawn, som jeg troede. Nej. Sagde det. Så forventer jeg at få alle mine ting. Så skal jeg selvfølgelig over den her kæmpe... ikke bare rundt om her. Jeg forventer at få alle mine taxes, når jeg kommer tilbage. Alle dine taxes lidt frem. Ja. Definitely taxes and shit. Så jeg bare som min løb forbi min dør bare. Der er sådan en creeper, en edderkop og en zombie og en sapling uden for dit hus. Ja. Så kom ind, hvis du skal have din ting. Og helst funds, der kommer monstre med ind. Der er 25 monstre bag mig. Inden i mig faktisk. Pause. Den. Oh shit. Hvad med mit træ? Let's go. Vi ses, skat. Pause. Jeg sagde Jason. Hvad er det her? Calcite. Det kunne også se flot ud at bygge med. Diorite. Alright. Det kan Diorite ikke. Mange af mine ting lå... jeg nåede lige at samle mange af mine ting, der stadig lå heroppe.
Var der flere? Der var mange flere. Ja. Jeg synes også godt, jeg havde nogle logs. Og Den noget, havde jeg og noget sgu. lapis og noget. Der lå 26 lapis og 33 jern. Oh, Nu er det my her, det er sikkert fault. den samme edderkop. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Oh yeah. Så That's show what I'm me the talking word. about. Hvordan er det der? Så det skal bare være dem her. Ej, jo, Ja, det ser fint ud. Den der edderkop hoppede med røven imod mig. Oh, hell no. Freaky edderkop. Sagsøg den. Det gør jeg. Jeg dræber lige selv. Du dræber dig selv. Ja, bare på min hunger op. Vildt nok. Mhm. Why did you kill yourself? I was hungry. Jeg tager hoppet, Simon. Varmest egentlig. Hop. Det er da egentlig lidt dumt. 360. Yeah. Oh, hell no. Oh, hell no. Hvad siger du? Oh, hell no til? Jeg spawnede ned under alle træerne. Hvad? Jeg spawnede ned under alle træerne. Jeg kan ikke huske Det er også træns. koordinaterne var den her vej. Jeg havde jo taget et billede af det. Baby. Jo, jeg gider jo ikke til at finde min telefon frem. Hvad fanden er grunden så til at tage et billede af det, hvis du ikke engang gider at finde det? Jamen, når jeg er så tæt på, så råber jeg ikke, så vil jeg bare hellere kigge på koordinaterne. Alright, buddy. Også bare fordi, at jeg alligevel kan finde, når det er, at jeg alligevel er så tæt når jeg alligevel er så tæt på. Alright, buddy. Alright, bugger. Go. Buckaroo. Pim, pop, pow, pow, ping, pong. Der er en Enderman. Sådan der. Ender Creeper. Oh, man. Det er lige Ender Creeper. No. The fuck you mean Ender Creeper? You know what I mean. Actually, I don't, cause like, what the fuck is an Ender Creeper? Don't worry about it. Oh. Disgusting people over here. Fuck you. Die. Skal vi ikke også snart Det er kalde det et afsnit? Jeg ved ikke engang, hvor lang tid det har været. 35 minutter. Hvad? 35 minutter. Alright, jeg skal altså lige have mig noget sand, så jeg kan lave mig nogle vinduer. Har du tid? Jeg har ikke noget jern. Bruh. Det er crazy. Jeg har intet jern. Det er crazy. Let me cry. Let me cry. Du skal i hvert fald bruge 12 og 14 eller 15 sand. Jeg har fundet 2 Gå efter jern. 14. Jeg fandt legit 2 jern. Hvordan fanden fandt du 2 jern? I en cave. Nå. Alright, buddy. Oh shit, I'm hungry. Jeg glemte Jeg havde bare, når man bliver sulten, og så kan man ikke løbe. Jeg glemte stentools-kækken min jern. Hvad kan stentools ikke? Nej, jeg mente... wooden tools kan ikke min jern. Jeg skulle da til at sige, kan stentools ikke min jern? Fuck. What? Okay, så imens så kan vi lige lave mit cobblestone gulv. Et cobblestone-gulv? 3, 4, 9, 12, 13. Okay, jeg har det. Nice. Og det er rigtigt, jeg behøver jo ikke alt det der, fordi jeg skal jo lave det om til... Hvorfor prøve at gøre det med 3? Det er egentlig lidt dumt.
Jeg kan også have tag. Mit hus, det er altså mega beautiful indtil videre. Mit er pænere. Jason. Jo. Mit er Hvad er det? mit har det mindste. Jeg har fundet 4 jern. Mit hus, det er så langt flottere. Jeg går lige hen og kigger på dit hus, og så kan det være, at jeg skifter mening måske. Hvis du er heldig. 5 jern. Like, actually, der er no way, jeg lige har fundet 5 jern. Okay, jeg har kigget på dit hus, Jason, ikke også? Jeg synes, mit er lidt flottere. Nej. Simon, bare nej. Mit har sådan lidt mere... Mit det er bare pænere, sådan er det. Det kan vi også godt sige, Jason. Ja, det vil jeg ikke sige. De her shaders har også det der glas noget, sådan, så det ligner et stykke. Fuck, hvor nice. Honey. Ja. Jeg har aldrig bygget glas, eller jo, det har jeg, men jeg har Okay, vildt nok. Jeg har aldrig brugt glas i det her spil før. Jeg har aldrig lagt mærke til det. Mm. Lad mig lige komme og se. Altså, det kan godt være, at mit hus ikke er noget tag nu, ikke også? Men mit er altså sådan lidt mere sådan... Hvad kan man sige? Flot i det? Ja. Nej, det ligner virkelig lort. Nej, det gør det ikke. Nå, men er det her ikke bare det for den episode? Jo, jeg smelter bare lige 3 stykker, ja. Okay. Tak for at I så med. Og tak for at I så med. Den her virkelig seje episode. Der kommer sikkert snart en episode 2. Det ved jeg ikke. Yes, sir. Det tror vi i hvert fald. Jamen, ja, så siger vi bare tak igen. Og så bare husk at like, eller det vil jeg faktisk ikke sige. Det må jeg sådan lidt selv bestemme. Vi ses!